Vi vil fortælle lidt om genitiv. Man laver genitiv på spansk, så bytter man rundt på personen og det han ejer. Altså på dansk siger man drengens hund. På spansk vil man sige altså hunden drengens. Altså el perro del chico. Hvor spansk er konstrueret med det. For på dansk der hedder det Peters hund, der sætter vi en S på, hvor på spansk vil det hedde El Perro de Peter. Så vil jeg så gerne fortælle lidt mere om genitiv på spansk, og som vi fik forklaret tidligere, så danner vi genitiv på dansk ved at tilføje et S, så Augusta, og så tilføjer vi S for at sige, at det er hendes søster. På spansk, der laver vi den om, så vi bruger det i stedet for S, så det hedder La Hermana de Augusta. Og igen, så har vi endnu et eksempel. Pigens søster. Husk S'et, som danner genitiv på dansk. På spansk bliver det igen til La Hermana de la chica. En piges, husk S'et, søster. La hermana de una chica. Hvis subjekt på dansk er hankøn ensal bestemt, så siger man bare drengens mor. Men når man så oversætter det til spansk, så skal man sige la madre de el chico. Men så er der en regel, der siger, at man aldrig nogensinde siger del, man siger del. Og det gør man altid, hvis der står det og el. For eksempel som næste sætning, hvor der står hundens hus, vil det på spansk blive la casa del perro.